God fredag weekend. Jeg kom ind ad døren for et kvarter siden. Og været både Netto, Lidl og Brugsen. Alle skal afsted og købt alle mulige gode ting. Yoghurt. Det er Lidl, de har sådan noget bulgur med hummus. Det tror jeg, det er kun 16 kroner. Det er jo vildt billigt. Så det vi skal have på stykker, ikke? Købt sådan en til 40 kroner. Sådan noget nudel med lidt Netto, der har dem til 38-800 gram. Der var engang en kilo eller sådan noget her. Der var også engang 500 kilo, der kun 300 gram i. Men det er så også billigt, det er kun 5 kroner 100 gram, ja. Og sådan noget æblemos, jeg godt kan lide at spise. Købte makrelsalat. Og der var også Lidl havde sådan en. Sådan noget skinke noget til 10 kroner. Halv pris, og posen havde boller. Så lad os spise noget af det. Nu er der så til i dag. Altså vi har så også spist til morgen og så. Jeg blev tre. Så er der tre til to dosener ind i morgen et omvendt. Så har vi et køleskab. Det er ikke sikkert, det smager godt. Det er sådan noget snask med sådan nogle skinkestrimler på. Det var billigt. Så må jeg stræske mig sådan noget, gider jeg ikke nu. Jeg vil tilbage i seng. Smag. Så er min YouTube-penge er kommet. Jeg har betalt meget, jeg skylder plus donerer en der en tank, ikke helt en halv, lidt over en halv tankfuld. Så det skulle så min mor har haft til jul. Så hun skal have nogle flere, og snart fødselsdag, så hun skal have nogle mere. Lad os smage det her. Det kan godt være, at det slet overhovedet ikke smager godt, jo. Det ved man, at man tror ikke, det smager dårligt. Det er sådan noget skinkesalat-agtigt. Det er en underlig salat med et eller andet. Så der er meget i. Så pludselig kan jeg spare på en uløb op på mandag og sådan. Så jeg har spist nærmest en halv pakke. Og så lige et glas vand, og så vil jeg tage en pause, så jeg oplåder det igen, og så vil jeg sende igen. Så et køleskab.
Så jeg gider ikke mere i dag. Men der mangler jo heller ikke noget, så bare helt skørt. Vi kan se den hele weekenden. Så det er det. Jeg har renskrevet mit budget. Her omkring 3.000 tilbage. Så der er penge til regning nu. Plus lidt ekstra. Jeg tror bare, jeg gemmer alle 3.000. Jeg kan ikke gange rundt det hele måneden uden penge. Så. Og der er masser af mad i fryseren. Så. Jeg går og krammer bare med et par 100 til lidt brød. Cola, det kan godt være, jeg gør det. Jeg bare gemmer alle 3.000. Det finder jeg ud af, prøver jeg på min ord. Klokken er også ved at være 2 uger. Så der mangler der masser af mad også i fryser og alt muligt. Så der er så også, der er 6 dage til min 40 torsdag. Så på simpelthen seng igen. Video, det er så op 260 gange, man skal klikke. Så op det bare sådan en kort note, så kan jeg huske. Jeg tror, det er hende at sidde i en ting og spise.